Hej så sammen, velkommen tilbage. Vi sidder inde på Creepy Prison, en ny serie inden fra vores kanal af. Og vi er lige ved at runde de 30 subs, og vi er meget glade for det. Ja, og vi er fuld EV på. Fuld EV med Unbreaking 3. Sådan. Vi har sådan 18 sets, så. Jo. Men vi spiller ikke så meget mere herinde lige i øjeblikket, fordi... Jeg prøver bare, I'm a witch kid. Jeg har ikke så meget. Og ja, der kommer snart noget GG op igen. Fordi vi er faktisk skiftet team. Ja, vi var med i Halix's sådan lidt. Nogen fra Halix's team. Men nu og så er sådan en team med næsten hele CD's team. Ja. Så det vil vi hellere. Så vi farmer også sådan... Vi næsten farmer 1000 kills til vores team, men nu spiller vi på Creep. På en dag. Så det er fint nok. Ja, det er meget godt. Jump, os, vi rigger. Der er sådan ingen nede lige nu. Rip. Lol, jeg tog endnu. Men ja, grunden til at der ikke lige har været så mange videoer også op her på de 2 sidste dage, det er også fordi vi har vildt optage herindefra på Creepy, men vi har ikke haft noget thumbnail. Det har vi så endelig fået. Og ja, så inde på GG, der har serveren sådan ikke lige været så stor her på de sidste dage, fordi jeg ved ikke hvorfor egentlig. Men der har kun sådan været 40 inde. Og så de 40 der var sådan nogle tryharders. Så vi har ikke sådan kunnet jump uden sådan og blive flere. Der er nogen, der skriver kanalnavnet. Vil de gerne have det? De skriver det i... Og der er en, der ringer til mig over Skype. Skal jeg sgu ikke gøre her. Kanalnavn, vi svarer du lige. Jeg beskytter. Shit, du er low. Jamen, den blod også. Var det EV? Ja, jeg er EV. Var det broke? Nej, den siger bare, den broker. Men jeg upærer den bare. Jeg blev jumpet, drenge. Hvorhenne? Victor. Hvorhenne? Lige her. Tag ham. Han lægger. Fuck, han lægger. Det er lige sjovt nok, der er mange inde på GG, der ikke ved, hvad sådan... Jeg tror, han er EV eller sådan noget. Nej, det var ikke. Det kan det fysisk muligt. Det var bare på 2 på 3. Det var ikke engang med vilje, mand. Det var det der heller ikke. Nå, okay. Så tilgiver jeg dig. For der var den her speed her. Jeg har faktisk Sharpens 5 svær med. Jeg har Sharpens. Han er nede igen. Sådan der, så fik vi de 2. Og jeg giver lige et like, hvis at I synes thumbnailet er nice. Ja, og hvis I gerne vil have flere speed-ups, så skriv det gerne i kommentaren. Altså, ja. vi begynder at jump OK meget EV. Især om morgenen, så der kan vi måske komme nogle clips. Der farmer vi også med OK godt, synes jeg. Om morgenen, det er kun, hvis I vil have, speed-ups. Vi kan måske lave en pp-montage, hvor vi farmer om morgenen. Ja, men så bliver det i hvert fald spillet lidt op, på af det. Ja. Altså, vi kan lave en pp. Det er også nogle gange, så der er ikke nogen, der jumper sådan. Men vi kan filme en masse videoer om morgenen, og så kan vi klippe det spændende sammen. Og så kan vi speede det op og sætte noget musik over. Hvis I har lyst til det. Ja, godt. Og se det. Hvis I har lyst til det, så skriv det lige ned i kommentaren. Yes. Booster dig igen. Skal vi on-team alle imens vi wigger? Der er ikke nogen, vi teamer lige nu, eller? Nej. Der er egentlig begyndt at komme OK mange ind nu. Egentlig. 21. Lige før var der sådan 19, var der ikke? Jo. Lige inden vi wiggede. Han fik lidt el. Der er vist en der lige skal dø. Nej. Der er det skiber. De gør i hvert fald der. De gør der. For satan. Sorry, dreng. What a gangbang. Det er når man skal have et killing, så går alle efter. Hvem har Fire 2? No.
Ikke mig. Ja, jo, det er mig. Tjekker heller ikke mig. Jeg havde i hvert fald fejret rimelig lang tid. Jeg tror det var Victor, jeg ved ikke. Det er mig. Jeg vil se om vi giver broker. Vi er rimelig stoppet sådan herinde på Creepy, men Når vi kommer ind, så udruder vi dem alle. præcis, da vi kom ind, så gik alle de der, du ved, der tryharder hen lige op. Jesper Pedersen. Ja, de gik op i spawn. Så lige nu er der bare farm. De gider ikke engang jumpes. For noget action. For nu er så en time ved alle, når vi wigger, fordi det er ikke sjovt. Men ja, når vi kommer til at wake herindefra, så kommer der for det meste nok til at være nogle guys med, fordi hvis vi så untimer alle, Præcis. så bliver vi nok rimelig ældet. Og en af vores venner er lige fået banner indfra, for Ja, nemlig. han hackede ikke engang, så Nemlig. det er også derfor, vi... Det er det samme med GG. Han fik også band indenfra, det er lol egentlig. Han har fået band for begge PP-server, vi spiller på egentlig. Det er galt. Han har også fået band strandet for hack. Strandet er heller ikke, you know. Jump, be rigger. Skål i 5k. 5k. Kan vi ikke sætte... Jeg sætter en dosør på dig, Kasper. Okay. Hvad skal man skrive? Bare skriv slash dosør, og så finder du ud af det. Slash dosør x-word, tror jeg. Så Nej, slash dosør set, og så... Ja. Skal jeg sætte en på dig, som er højere end Sluxis? Ja. Det er nok lidt dumt. Victor, jeg sætter 5k på ham, det gør du også. 5.000. Så skal jeg nok lige prepare min hjelm. Skriv, Victor, skriv, at der har du også sat 5k på ham? Okay, drenge, er I klar? Er I klar? Destruction. Drenge, Hvad så? Ja. I hjælper. Mumbo på mig lige. Hvor meget? 6 skål på 10. Chestblad var lige bukket, tror jeg, Victor. Nej, jeg tog den bare af. Nå, lol. Lol. Hvorfor går de ikke efter mig hele tiden? De løber bare. Victor, har du sat dosøren på ham også? Nej, Så gør det lige. vi sætter kun 2,5. I må undskylde min skærme ryster lidt, men jeg er ikke så god til en. Der. Jeg kan lige lægge min stars hen, så jeg også tjener lidt på det, hvis vi bliver jumpet. White. Ja. Skriv lige, at der er dosør på 7,5k på dig. Kom og fight mig eller sådan noget. Nogen der... Jamen, jeg skal op og repair så. Hvis jeg så skriver du det. Hvad? Skriv lige, at der er dosør på ham. De skal komme og prøve at dræbe ham. Det kan folk godt se. Jamen, skriv det lige igen. Eller ja, skriv det. Galt der også bare gråt udenfor. Det er ikke så godt værd. Nej. Hvor meget? Drenge, skal jeg rende rundt med Ivet i inventoriet? Skam dø. Bare gør det, Victor, så når der er nogen, der jumper ned til dig, ikke? Så tager du det bare på. Sådan en fucking flabet-agtig. Ja. Shit. Vi har... Ja. Der er rimelig roligt herinde lige nu. Ja, det er rimelig nice nogle gange, at man bare lige kan gå ind sådan og farme. Fordi på GG jo, der er der hele tiden en chance, du skal tage, hvis du vil farme og sådan noget. Næsten. Ja. Ikke om... Ikke om morgenen. Så det giver på igen, ikke se. Hvad er det der for en client? Shit, man. Er du EV? Nej? Er du USF? Nej. Jeg er bare på 3 lige nu. Der er faktisk ingen grund til at være IV. Nemlig. Så derfor er jeg bare på 3 lige nu. Jeg er bare EV på. Jeg vil voldet. Lad os lige tage min money key her.
Jeg går lige rundt og tager alle money-kisten og sådan noget. Så kan I også lige se det. Så yes. Og vi får meget bedre grafik, som I kan se. Takket være vores nye grafiker. Så jeg tror i hvert fald, han vil lave grafik til os. Det er også Han er i hvert fald lavet thumbnailet. ja, det der kommer på. Men jeg ved ikke, om det kunne være et god idé. Det vi kan jo lade andre bestemme det. At hver gang hvis vi bare logger ind og jumper ned på nogen, så optager vi det. Og så sætter vi en masse clips sammen, hvor vi bare jumper ned på folk. Altså, det må I derude bestemme. Og skriv det ned i kommentarerne. Hvis I gad at se os måske dø, måske choppe dem alle sammen. I don't know. Det ser vi på. Fuck, jeg bliver bare. Okay, vi tønder ham. Men ja, i hvert fald, jeg kan godt love jer nu, at der på et tidspunkt kommer en PP-montage op for GPP. Yes. Fordi vi farmer virkelig sindssygt om morgenen, og det tror jeg gerne, I vil se på egentlig. Det kan godt være, at der ikke er så mange inde, ikke? Men hvis at det er sådan, at flere videoer, der er filmet, men bare som vi cutter ned. Altså, det er sådan, det er måske, jeg blev jumpet af Bertram. Jeg har ham bare roligt. Jeg blev jumpet af en eller anden Bertram. Jeg hjælper med at skyde ham. Okay, vi farmer ikke så godt med starsen. Det var rimelig meget at fejre. Ja. Nu skal jeg knippe dig. Hvorfor kommer ikke lynet? Har du det der lyn på din bue? Ja. Lol. Jeg ved bare ikke at komme, mand. Nu dør jeg, mand. Kan du mærke, at der er en anden, der skyder dig hele tiden? Ja. Ja. Det er stressende. Det er mig. Au. Undskyld, du er ved at dø, mand. Altså, det er det, du vil. Ham det The Legend Pro, han fik el. Fuck, der er meget poison, det der svært. Det er Sharpen Svig. Styrer jeg. Victor, vi skal have... Jeg har 96 durability på. Ja, Victor, vi skal have hans dosør nu. Fix her. Hihi. Ej, Victor, bare stop. Han er ikke... Øj! Kurs. Ja da, nej, okay. Jeg kan ikke mærke, at der er fire på dig. Se. Jeg har fejret 2. Nej, jeg har fejret 1. Men jeg har omblænket 3 på mit sværd. Og jeg dør du vinde. Nej, det gør du ikke. Oh my. Troll, nu dør du. Fuck dig. Nej. Victor, hjælp mig. Nej, dreng, roligt. Han er din jernbroker. Det ved jeg sgu da godt. Nå, lad os lige komme op i sporen. Det kan jeg ikke, når Victor bliver ved med at bogspæmme, og så kommer der en anden mongol bag mig. Jeg tror ikke, Og jeg har råd til repair. Og sorry, hvis du ser med. Det er ikke ondt ment, når vi siger det der. Nej. Run. Tak fordi I gad at se med, drenge og piger. Jeg ved ikke, om der er nogen piger, der ser med, men... Chicks. Jo, min lille søster gør. Nå jo. Smid like, subscribe, og så ses vi til en anden gang. Hej hej.